Goddag, goddag. Hej. Hej, nu vil jeg være så fræk at tegne på gulvet, fordi at nu skal vi til at lave en performance. Tak, det er fordi I gør. Der er performance! Kom hen og kig. Der er performance! Skynd jer at komme. Så vil jeg give ordet til dig, Karin. Ja. Velkommen til udstillingen U-Turn Performance af Dora Garcias. Vi er fra TV Glade. Vores titel er De Uskyldige. Det er mærkeligt for os at være her. Værsgo, Heidi. Det er mærkeligt for os at være her, fordi vi er skuespillere. Og vi har vores bekymringer, eller vi har nogle behov, og vi ønsker en udstilling, der behandler vigtige emner, så vi vil vælge et tilfældigt publikum og konfrontere ham eller hende med vores bekymringer og forventninger. Så jeg går rundt til og finder et vigtigt emne. Hvad med dig, den røde? Har du nogle vigtige emner her i verden eller i Danmark? Kom bare foran. Hvad er dit emne i verden? Hvad synes du, der er vigtigt? Børn. Hvorfor de børn? Fordi det er vigtigt, at de har et godt miljø at vokse op i, og de kan få en tryg tilværelse at vokse op i. Okay. Hvad synes du, de emner bliver behandlet på udstillingen? Umiddelbart ved jeg det ikke på forhånd, men et sted, der gør det nok, vil jeg tro. Kan du give nogle gode eksempler på, hvorfor de skal behandle det i kunsten? Fordi at børn er jo også en del af kulturen til, at verden er, som den er, ikke? Okay, skal kunst overhovedet behandle de emner? Der må jeg nok tilstå at svare, at jeg ved det faktisk, men jo, det kunne godt være, at de skulle overveje at gøre det. Okay, tak. Er der nogen andre, der har et vigtigt emne? Jeg vil gerne høre noget fra jer. Op med hænderne. I kan da ikke stå der og ikke sige noget. Kom op med hænderne. Ja, der? Ja, jeg synes, et vigtigt emne er stoffer. Okay, hvorfor lige stoffer? Jamen, fordi at man forsøger selvfølgelig at bekæmpe det, men i det lange led, så er det meget svært at fjerne stoffer fra gaden, ikke? Altså, hvis vi lukker Christiania ned, så selvom vi lukker det ned, så tvivler jeg meget på, at vi overhovedet kan få, ramt på det her. Fordi det ikke kun er på Christiania, men det er rundt om i hele verden. I skal ikke stå der og tie stille, I skal sige noget. Jeg vil gerne sige noget. Ja. Hvor skal jeg træde hen? Altså, spørgsmålet er, om der er nogle emner i udstillingen, som jeg synes... I verden i det hele taget. I verden i det hele taget. Ja, som går der på, eller... Jamen, jeg synes, det har gået mig på, at der har været en manglende, hvad kan man sige, dækning, eller i hvert fald en mangelfuld dækning af Danmarks engagement i konflikter rundt omkring i verden. Det vil sige altså forskellige krigshandlinger. Jeg tror da også nok det med fællesskaber, som vil gå så langt, som måske kan man tænke på det som en ny kunstart, at mennesker finder sammen i fællesskab som frie mennesker, og at det ikke er så naturgivende mere som i gamle dage måske, fordi vi er blevet meget enestående hver især. Og at vi må på en bevidst måde måske søge at realisere fællesskaberne nu. Og så tak for det, og jeg vil ønske, at vi kommer og bliver endnu flere mennesker herinde. Ganske overvældet allerede. Okay, er der nogen af jer, der ikke har sagt noget, der har nogle vigtige emner? I må da finde ud af noget og sige, I går op bag på nogle... Er der ikke noget, I synes, der er vigtigt? Hvad med kærlighed? Det har vi ikke snakket om. Det er måske også vigtigt, ja. Man kan spørge sig selv, hvad er kunst? Ja. Kunsten har mange ansigter.
Og jeg synes, at den her udstilling giver et stort udtryk for en helt ny verden, eller en alsidighed uden lige, som afspejler sig, og noget er fantastisk spændende at se, det synes jeg. Ja, og kunst er vigtigt, for det er det, der lukker vores øjne op og ser verden på en anden måde. I'm very interested in this video here about this little girl, and I'm kind of interested in if the poor side of the world. It's important that they show something about the poor people in another, not just like news, like they're poor or they don't have food, or in another sense, in another way. Art treats the poor side of the world. I'm sorry, I can't. A treat or treat this subject. Yeah. Oh, they should. Yeah, definitely. Because they can show something else. Okay. Very good. Og vi ønsker en udstilling, der behandler vigtige emner, så vi vil vælge et tilfældigt publikum og konfrontere ham eller hende med vores bekymringer og forventninger. Så jeg går rundt til og finder et vigtigt emne. Den vej, har du nogle vigtige emner her i verden eller i Danmark, du synes, der er relevante? Kærlighed, måske. Okay, hvorfor lige kærlighed? Fordi at der er måske... det ved jeg ikke. Kom med noget. Kærlighed, fordi at der er måske mange mennesker, som der er ensomme i dag. Og det er måske meget vigtigt, at der er masser af kærlighed blandt folk. Og at man viser kærlighed for ens medmennesker. Og ja. Kan du give nogle gode eksempler på, om de bliver behandlet på udstillingen? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke været så lidt rundt omkring, men i starten måske, da man kom ind med ham manden, hvor man er bange for det ukendte. Skal kunst overhovedet behandle kærlighed? Ikke nødvendigvis. Men det skal jo virkelig